At investere i fast ejendom er nok livets største investering. Og der er Farum et rigtig godt sted at investere. Jeg er den lokale ejendomsmægler og en del af Danmarks største ejendomsmæglerkæde, EDC. Jeg vil forsøge at fortælle jer, hvor dejligt der er i Farum. Naturen har så meget at byde på, om man vil ud og cykle af landevejene, men vil motionere rundt om søen eller blot afkoble fra hverdagen. Her er bare rart at være. Her er man et med naturen. De kører fra nabokommunerne og endnu længere væk fra for at få passet og uddannet deres børn på grund af de gode forhold. Man kan nærmest kalde Farum for en sportsby. Paletten af de sportsgrene, der udbydes, er enorm. Alt fra traditionel smørbrødsrestaurant til mere fine nordisk køkken. Natur, skoler, kulturliv. Og dertil så har vi også rigtig gode og konkurrencedygtige priser. I Farum så får du meget for dine penge.